For 200 år siden byggede man på en mark i Jylland en hel by på kun 20 år. En ikke helt almindelig by. For her skulle kristne leve, også fysisk, efter deres tro. Det betød, at mænd skulle bo i den ene side, og kvinderne i den anden, og indbyggerne ville være fælles om alt. Både det åndelige og det praktiske. I dag står Christiansfelds huse som dengang, og de fortæller den helt unikke historie om en by og dens mennesker og deres drømme. Det var den kristne brødremenighed, der begyndte at bygge Christiansfeld i 1773. Den første by i Danmark, som først blev planlagt og derefter systematisk bygget. De kaldte den Christiansfeld, fordi Christian den 7. havde givet den jorden. Christian den 7. havde sammen med Struensee besøgt en brødremenighedsby i Tyskland og besluttet, at sådan en by måtte Danmark også have. En by, der koblede arkitektur og æstetik med religion. Det hørte også med, at brødrene var dygtige handelsmænd og håndværkere, der lagde vægt på fine detaljer og gennemtænkte løsninger, og som kunne bringe mange gode ting med til Danmark. Mest kendt er Christiansfeld nok blevet for sine honningkager. Selve Christiansfelds byplan er stramt tilrettelagt. Kvindernes huse var i den ene side af byen, og mændenes i den anden. På kvindesiden lå for eksempel enkehuset, de ugifte kvinders hus og pigeskolen. På kirkepladsen mødtes man, men gik ind i kirken af hver sin dør, og sad også i hver sin side inde i kirken. De gule mursten, der reflekterer lyset, er også en nøje gennemtænkt detalje. De var nemlig ikke helt nemme at få fat i. På trods af, at man i området selv nemt kunne producere de røde mursten, fik man de gule sten sejlet op fra Flensborg. Med til adskillelsen af kønnene hørte også, at kvinderne havde plads i det ledende råd, ældsterådet, og var med til at udføre kirkehandlinger længe før den slags ligestilling blev moderne i resten af Danmark. På kirkegården, som kaldes for Gudsageren, ligger hele menigheden begravet under én sten. Igen med kvinder i den ene side og mænd i den anden side, som en stor familie. I dag står Christiansfeld, som den blev bygget dengang. Menigheden begraves stadig på Gudsageren. Christiansfeld er i dag et levende kulturminde midt i en moderne by.